helt så godt kan lide. Så det kunne vi jo være. Du har været hele vejen rundt, det er flot. Simon, vi sad lige sammen om abstrakt maleri. Vil du sige tre ord om abstrakt maleri? Det, der er smarte ved abstrakt maleri, der, det er, at det figurative er væk. Og det er jo tit det, folk de snubler over, at jamen, jeg kan ikke male noget, der ligner og sådan noget der. Så på sin vis er det lidt lettere, fordi man er fri fra den forestilling om, hvad man skal kunne gøre. Ikke? Men det er faktisk meget sværere, fordi man har ikke noget at måle op af. Så man er helt på herrens mark. Men jeg tror jo, når i det øjeblik, du sidder og maler, så er det underbevidstheden, den er så meget til stede. Der er ikke en til flere. Der er en til. Ja. Har du lyst til at male? Ja, sæt den ned. Det giver især ro, og det giver, at man... at et menneske kommer ud af, måske hvis man sidder lidt fast i nogle tanker, så kommer man til at ud af sine de tanker. Man bliver forløst på en eller anden måde, og får lov til at give sig selv lov til at tænke nye tanker faktisk.